Han så holdt stramlinjen hele tiden. Og så kan det gønnes. Er den væk igen? Nej, nej. Bare prøv kanten op, hvis det er. Jeg tror, den ser godt, den der. Ej, så fin, mand. Jeg tog den en kystbirk. Jo, den tog en kystbirk. Nå, vi kan i toppen nu.